Christian Strede, du har nu valgt at forlænge din kontrakt med Team Sydhavnsøerne med 2 år. Prøv at sætte nogle ord på. Hvorfor det? Jamen altså, jeg er først og fremmest rigtig glad for at være i klubben. Jeg kan forene mit arbejdsliv med håndbold. Jeg synes, at klubben den bevæger sig hele tiden i en positiv retning, og jeg synes, der er meget potentiale i det. Så det, da jeg fik muligheden for at forlænge min kontrakt, så var jeg i tvivl. Prøv at sætte nogle flere ord på Team Sydhavnsøerne. Nu har du været her i et stykke tid og nogle år efterhånden, og vil gerne have været her længere tid. Hvad er det, der gør det? Hvad er det for en stemning, du møder her? Jamen altså, jeg synes først og fremmest, så er der god stemning i hallen. Man kan mærke, der er god opbakning omkring holdet, og jeg synes, på holdet omkring holdet, der er der det professionelle setup, det bliver bedre og bedre, synes jeg. Så man viser, at man også har ambitionerne, men man gerne vil være med, der hvor det er lidt sjovere. Og man skal ikke underkende, at du har fundet din rolle på holdet. Scorer mange mål. Det er jo ikke uvæsentligt, at du føler, at du virker her sportsligt. Nej, altså det er fedt at spille håndbold, når man har en stor rolle på holdet. Så det lægger også utrolig stor vægt på. Så det er sgu bare dejligt, at man har en rolle, hvor man egentlig føler, at man kan bidrage noget til holdet. Dagens kamp blev til 2-måls nederlag til Odder. Og det var sådan i flere perioder lige ved næsten. Men det lykkedes ikke med at få en sejr. Hvad for en emsel står holdet tilbage med, sådan når du har været ude i omklædningsrummet? Jamen lige ved næsten, det er sgu nok det, der beskriver det bedst. Altså vi er i en lang periode bagud med 2 mål og har muligheden for at komme op på minus 1, hvor vi rigtig kan bide os fast. Men så misser vi nogle store chancer, så det bliver meget lige ved næsten. Så man sidder vel lidt med en træls fornemmelse, hvor man egentlig føler, at vi godt kunne have taget sejren i dag, men vi kommer til at hænge bagefter det meste af kampen, og så bliver det ikke rigtig noget. Ja, det er omvendt, vil jeg sige. Det virker næsten som, vi er jo ikke klar til at give op i kampen. Sådan virker det også. Nej, fordi som sagt, så er vi bagud med de der 2-3 mål næsten hele tiden. Så altså, det er jo bare 2-3 gode minutter, så er man tilbage. Vi missede bare lige de vitale chancer, da vi havde chancen for at komme op. Tak for det, og tillykke med, eller tak til dig for at være 2 år med i Team Sydhavnsøerne. Selv tak. Super.